der skete der sgu noget. Vi kender ikke meget til, hvordan isbjerge ser ud under havoverfladen. Men den viden er faktisk en vigtig nøgle for klimaforskningen. Ikke OK, ikke OK, ikke OK, ikke OK, ikke OK. Jeg lappede det her hul i går. Det var det. Jeg kan se vandet nede i robotten. Der ligger simpelthen vand forrest nede i den. I 2018 tog Johan og Robert, to ingeniørstuderende fra Aarhus Universitet, til indlandsisen. Med sig havde de en robot, som kan 3D-scanne isbjerge. Ja, det er super. Målet var, for første gang nogensinde, at give mennesket adgang til at nærstudere et isbjerg i dets fulde størrelse. Ja, vi har jo bygget vores kære robot helt fra bunden af. Vi startede faktisk i slutningen af august, og i midten af november, jamen der skulle den være klar til at tage til Grønland. De havde faktisk kun 2,5 måneder til at bygge det hele i. Jamen, vi havde jo ikke noget fra start af, så vi har jo selv tegnet og designet alting på hele robotten og sat sammen. Vi har selvfølgelig haft nogle projekter at inspirere fra tidligere semestre af, og vi har også kigget på, hvad gør man ude i industrien, og hvad gør de professionelt. Så har vi prøvet på at tage alle de bedste ting og sætte sammen til vores helt eget. Og det var også noget en udfordring at skulle finde ud af, hvordan laver vi sådan en 3D-scan under vand. Det er jo, og hvordan gør vi det på et budget? En lille sjov detalje. Der hænger en seddel, hvor Robert har skrevet: "Hej hej, jeg er bare en robot. Send mig hjem til Danmark igen, hvis nogen skulle finde den." Så kan den bevæge sig rundt om sig selv, den kan bevæge sig frem og tilbage og fra side til side. Og så kan den så bevæge sig op og ned. Og så har vi kameraerne. Når der så kommer strøm på den, så kan de vinkles op og ned, så når man sejler ind under et isbjerg, så hvad hedder det, så kan man kigge op under det, så man ikke rammer det. Det vi gør, det er, at vi tager en masse billeder, og så bruger vi det her computerprogram til at sætte billederne sammen, stitche dem, og den skal det så laver, det er ligesom en 3D-model. Jamen, var det det? Skal jeg lige se, om jeg kan få liv i den? I årevis har vi troet, at isbjerg er trapezformet under overfladen. Og det har vist sig meget svært at forudsige deres smeltemønstre og bevægelser. Isbjergets smeltemønstre har imidlertid stor betydning for, hvordan fersk gletsjervand blander sig med havvand, og hvordan det påvirker hele den mekanisme, der driver de globale havstrømme. Altså, det er dig, der bestemmer, hvor tæt vi kan sejle på dem, Arne. De er kæmpe store, der. Fordi dem der vil vi ikke, dem vil vi ikke tæt på, nej. Men hvad med den der, han? Altså, hvis vi skal finde en, der er stor, så skal den være sådan en skrå ned til siden. Ja, vi tager et kig på det isbjerg, der er lige derude. For at finde ud af, hvor dybt det stikker. Om det er muligt at scanne det inden for sådan en rimelig tid. Altså en 3-4 timer. Og hvis det er, så er det det, vi går med. Ellers så må vi på jagt igen.
Er det okay her? Ja, det er fint. Men er du tættere på, eller hvad? Ja, hvis du gerne vil... Hvis du kan banke lidt mere, så må du gerne det. Ja, okay. Jeg prøver. Det, jeg har sat den til optag. Det skal jeg sige, men pas på her, fordi at isfoden den går så langt ud, ikke også, ikke? At lige pludselig så hænger skibet flere hundrede meter op, hvis der er den knækker af. Det er faktisk den visse død. Nu forsøger vi at komme så tæt, som vi er forsvarligt. Prøv at se, hvor isfoden går ud. Tænd lyset, når du er klar. Det er fantastisk. Jeg har sådan en jublende fornemmelse inde i maven. For en times tid siden, eller to, da der kom vand ind i robotten, der var humøret helt ned i kulkælderen. Men nu er vi på toppen igen. Projektet lykkedes. Johan og Robert foretog en komplet 3D-scanning af et isbjerg under havoverfladen. Med en robot, de selv havde bygget i løbet af deres bachelorprojekt. Projektet blev efterfølgende hyldet som et gennembrud. En milepæl for klimaforskningen. Så det har da været rigtig spændende og interessant at få lov at lave noget, der også skal bruges ud i virkeligheden. Det er lidt ligesom at vinde Le Mans, ikke? Det tager lang tid. Men det føles godt. Men lige den her robot, det er den sidste tur, den har taget for nu. Den sidste tur, vi kender til. Så det er et års arbejde.